Velkommen til Flemmings Lækkerier. I dag med en højt elsket gæst her i køkkenet, nemlig Jens Peter Koldbæk. Velkommen til dig. Jo, tak skal du have. Og jeg skrev til dig, fordi jeg blev tilbudt en velfærdskanin ude fra Myang Hoi. Ja. Han skrev til mig, at om ikke jeg kunne tænke mig at prøve at lave noget med kanin. Og så tænkte jeg, jo, det kunne være sjovt. Ja. Og med det samme bagefter, så tænkte jeg, det kan jeg ikke finde ud af. Ja. Og derfor så skrev jeg til dig, og du skrev med det samme tilbage med en idé. Ja, altså kaninen bliver jo ikke spist ret meget, og det er lidt synd, fordi det er relativt billig mad. Ja. Man snakker meget om sønderjyske vildkaniner. Nu er den også på opdræt. Den er opdræt. Og som regel er kaninen jo næsten et kæledyr for børn, ikke? Men det smager fremragende. Det smager næsten som kylling. Ja. Det ligner jo faktisk også lidt, når man kigger. Det er meget, meget lyst. Og som regel dem, der har fået den, synes jeg, at det er tørt. Men i dag, nu har vi fået den meget, meget, meget flot. Så jeg tror, vi vil lave en sauté af den, altså en frikassé, hvor vi stort set bruger hele kaninen. Okay. Det hele. Så. Fordi når jeg kigger på de her, der er jo ikke meget i Nej, dem. Men det giver altså noget til, men nu, til det hele. Men nu vil jeg skære den ud, og så vil vi sortere den af. Ja. Så, og det er jo det, jeg er lidt spændt på, hvordan du vil... Jamen, da vi bruger egentlig på ingredienserne, fordi vi har lidt tomater, vi har lidt løg, vi har lidt hvidløg her, og så har vi lidt gulerødder. Ja. Og som eneste, når vi har sorteret den af, så kommer den ind i ovnen cirka 25 minutter ved 180 grader. Ja. Og tager vi den så ud, tager stykkerne op, blender saucen, og så reducerer den, smager den til. Og så i mellemtiden laver vi sådan en lille puré, lavet på persillerødder og gulerødder. Okay. Med lidt persille i. Ja, ikke? Som vi også er klar. Ja. Og vi har gjort det hele klart. Du kan se ingredienslisten nede under videoen her. Nu går jeg lige herover. Det kunne være, jeg lige skulle have mit ekstra kamera med her. Ja. Ligesom for at bruge hænderne, sådan hvor man ligesom kan gå ind og faktisk i selve ledet. Det nogle gange kan godt drille sådan set lidt, men... Nu er det jo heller ikke hver dag, man laver kanin. Nej. Så lige husk at sige, at det er mine fingre, der ligger herovre. Så. Ja. Okay. Det er altså faktisk, man skal bare lige bruge kræfterne der, og så lige kommer lige sådan ind. Ja, så man kun har scenen tilbage et eller andet sted. Ja. Den driller godt nok, den her. Og lige sådan et bonusinfo, så er det en hvid dansk landrace, synes jeg, han kaldte det. Ja. Og det er den oprindelige, som man åbenbart har haft her i Danmark. Det... Men hvad ved jeg om det? Altså, men det var det, han sagde. Det gælder ligesom med fingrene ligesom at finde selve ledet. Så det er godt, det ikke bare kan ro. Og jamen, altså, man hører jo om, at operationen lykkedes, men patienten døde. Og se, så har vi jo, det var lårene, så skal vi lige have borgen. Og se, igen. Det er forben og bagben, vi snakker om her. Ja. Og så har vi jo selve ryggen, ikke? Og man synes måske, der ikke er meget i det. Men det giver faktisk en rigtig velsmagende ragu. Så, for der er noget med benene også, ikke? Ja, med benene, ikke?
Hvad er det fineste kød på en kanin? Ja, det er jo selvfølgelig ryggen. Nå, det er ryggen. Ja. Okay. Der er mange måske toprestauranter i dag. De går sådan set efter ryggen og slaget, ikke? Se, nu går jeg ligesom ned og tager selve rygfileten. Så knuser jeg måske benene bagefter, og så for ligesom at komme med i selve raguen, mere for at give saft og kraft. Ja. Ja, for man jo kunne kunne noget fang på det, ikke på en eller anden måde. Ellers. Netop. Og det er jo sådan lidt simmermad, noget hyggemad. Så der, hvor man kan sidde omkring bordet der med hele gryden, ikke? Ja, og et godt glas vin. Og et godt glas vin, ja. Og se, det er selve filéen med slaget. Sådan. Så skal vi lige have den anden side. Okay. Men som sagt, her kan kaninen jo ikke brugt ret meget, og hvis du går i gamle bøger, så har du jo faktisk, man snakker om vildkaniner, især ved Fanø, er utrolig mange. Men den har aldrig ligesom fået en indpas, og det kan jeg ikke forstå, fordi det er jo magert og billig mad, smager fuldstændig som kylling. Altså, jeg må jo med skam erkende, jeg har aldrig smagt det før, så det er første gang i dag. Ja, så er det, fordi jeg ikke kan huske, at jeg har smagt det. Jamen, du kan næsten ligesom som harsteg, og så stege kaninen hel. Okay. Så skal du sådan lige bare lige transere den ved bordet bagefter. Ja, der giver det sig vel også lidt mere, jo, når den er stegt. Jo, netop ikke. Så nu der er sådan lidt slag her, som vi selvfølgelig også tager med. Og der har du faktisk, du har sådan en mørbrad her på undersiden også. Så ja, det har den selvfølgelig også, ja. Og se, så det er det, jeg vil gøre nu, for ligesom at give noget kraft til det hele, som jeg husker at tage op. Men når nu skal jeg stå og brasere ind i ovnen i den der 25 minutter. Så lad os se. Det lyder lidt voldsomt, ja. Det der. Ja, men altså, jeg håber ikke, at jeg ødelægger din knive. Nej, det. Men det er relativt små ben, ikke? Og så det. Gør det ikke rundt i hånden? Jeg har prøvet det så mange gange. Nej, okay. Så. Så har vi, ja, faktisk halsen her, ikke, som ligesom også deler. Der kan godt sidde en lille smule kød på, ikke? Så der var så nogle rester af nogle lunger, som jeg nok lige vil have lidt med. Den har du fået frisk slagtet, den her? Den er slagtet i går. Ja vel. Så det kan man få, ja, ude hos, ja, hos Smjernen Høj, okay, velfærdskanin, ja, tror jeg det var sådan, det hed. Ja. Og hvis du nu har fået den frisk slagtet her, og man har sådan noget hjerter, man har måske også leveren med, ja, så den vil jeg ikke have med i den her brasering. Nej. Der vil jeg jo måske nok restere bagefter, ligesom det kan man gøre, når du har frikassellen færdig. Ja, okay? Og så give det med, altså, og til sidst. Og så ligesom give det med. Ja.
havde fundet værktøj frem. Ja, jeg havde gået. Ligesom det der er vigtigt, det er ligesom at få den rullet godt af hele. Det er også med til at give en god smag, ikke? Absolut, absolut. Det er ligesom det, at den er noget farve over det hele. Og selve tomatkødet, det gemmer jeg, fordi det kommer i sovsen til allersidst. Fordi med priserne på tomater i dag, der, så vil der ikke blende dem. Og det er jo sådan en af den garniture, som er tilbage i selve sovsen. Kommer i. Og det var både skal og indmad. Det var skal og det hele. Ja. To kulorder, ja. Lige skrællet, ja, og så skærer vi dem også sådan fra groft. Ja. En, to spiskefuld af det. Ja. Så kan man altid, hvis det er... Og så har du hvidvin. Se, så har jeg godt en sikker 4 dl hvidvin. Ja. Og det er, vi snakker jo stadig til en hel kanin, ikke? Ja. Men det, vi skal også have noget at lave sovs af. Og se, nu må den godt lige stå lidt med hvidvin her, fordi den skal ligesom koge syren fri. Ja, for det gør det, hvis det lige koger lidt, ikke også? Det gør det. For det er mange, de siger selv, at de kan ikke tåle noget alkohol i maden, men altså den fordamper jo. Og det er heller ikke noget med at stå og hakke for meget i det? Nej, altså det, fordi det er, vi blender det bagefter, ja. Så kommer det noget godt ud af det. Det er noget, der er skudt på nu. Ja, nu er der fuldt på. Den er også op på fuld skål. Og hvad har du så der så? Så har jeg faktisk her, det er ligesom en grundfond, der har jeg cirka 2,5 dl. Ja. Der kan man bruge vand, 2,5 dl vand, og man kan med en bouillonterning. Ja. Det er så fint. Skal jeg skrue lidt ned igen? Ja. Du må godt lige, ja, for det er nu sådan rigtig, rigtig, rigtig. Så har man en lille smule bindemiddel, ikke? Ja. Som jeg kunne lige pudre ganske lidt. Fordi mere skal det ikke være. Men det giver noget i sidste ende. Det giver faktisk en, hvor den går ind og er med til at under braseringen og så ligesom at binde saucen. Okay. Ikke? Altså selve væsken, ikke fordi den skal være tyk til sådan en frikassé her, men der er. Og så når den er i kog igen, så sætter vi den ind i ovnen i de 25 minutter. Okay. Så i den tid, der gør vi så klar til den der puré, vi skal lave på persillerødder og kartofler. Yep. Det kan også være pastinak, hvis man er til det. Godt, men nu tager vi det. Det er persillerødder, og der vil vi lave en puré. Det er faktisk lige del persillerødder, lige del kartofler, som vi koger i vand uden salt. Og uden salt, fordi at saltet det binder jo væsken. Og der risikerer du faktisk at få en lang puré. Det er vi selvfølgelig ikke interesseret i. Altså en lang puré, ligesom at den bliver lidt klistret? Ja, lidt klistret. Og ja, du havde også noget fløde, ikke Flemming? Det kan du tro. Godt.
Du har da været tidligere op, hva'? Ja, det har jeg, men det har jo så været for at lave radio. Ja. Hvor meget skal der salt og sådan noget i det? Det skal nej, der ikke. Nej, det var vi det, har ikke salt på, når du ligesom laver en puré, fordi så er du tilbøjelig. Det vil jo binde væsken, og så vil du få en meget lang puré, som du ikke er interesseret i. Se nu, ja. Og den skal bare op og koge? Ja, den skal op og koge. Og se, i mellemtiden, så tager vi nemlig de her tomater, Flemming, der, okay? Så, og så laver vi i sådan nogle chunks, ikke? Ja. Som vi skal bruge i sovsen. Det må godt se sådan lidt rustikt ud, ja. Som man... Det gør jeg. Det må du gøre. Ja, det er ikke sådan, det er. Det må du gerne gøre. For det er så i mellemtiden, så tager jeg nemlig af den her basilikum. Skal have nogle blade og nogle skud der, som vi kommer oven på ragun til allersidst ved anretningen. Det dufter godt. Det dufter fantastisk, basilikum. Og der har vi jo sådan noget à la Provençal, fordi vi bruger jo hvidvin, vi bruger hvidløg, vi bruger tomater, basilikum, og så hvis kronen på værken, så kunne det have været sort oliven, dog uden sten. Det glemte jeg at købe, Du glemte at købe? Ja. Men er du til de oliven til? Nej. Okay. Jeg tror, det var derfor, jeg kom til at glemme det. Okay, men du har måske været uheldig at få nogle... Ja, det kan godt ske. Oliven fås i mange afskygninger, ikke? Og jeg kunne godt lide oliven, og så er de til med også sunde. Så når vi er i udlandet, som regel at være i Sydfrankrig, eller i Grækenland, eller for den sags skyld i Italien, så skal der være oliven på bordet. Men spiser du dem så, hvor der er gjort noget ved dem, eller er det bare oliven fra? Nej, men det kan være soltørret oliven, og det kan være, at de ligger i lidt olivenolie og så videre. Okay. For at få dem så naturligt som muligt. Jamen se, olivenolie, det kan jeg jo godt lide. Ja. Altså sådan et stykke godt brød, og så bare dyppe det i olivenolie. Ikke? Ja. Altså det er fantastisk. Absolut. Altså, der er jo faktisk egentlig mange, der bruger det, at have noget olivenolie på bordet, og så får du bare noget brød, i stedet for, hvad vi kender herhjemme, at bruge smør. Ikke? Ja. Så tror jeg, det må så gøre det. Det tog nogenlunde lige lang tid. Men der skal ikke gøres noget ved dem nu? Nej, fordi de kommer i simpelthen den færdige ragu til sidst, når vi har blandet den, når den er sigtet osv., og så vi anretter raguen i et fad. Ja, og så er det. Så kommer den bare lige i sovsen, og så hælder vi sovsen henover. Okay? Så, det glæder jeg mig til. mere rustikt og kan det ikke blive. Nej, det kan det ikke. Det må det også godt være. Vi har en blender klar her, ja. Så du må godt lige også skylle lidt af persillen her, ja. Og så groft hakke. Den skal vi jo bruge til selve pureen. Og hvor meget? Er det en god håndfuld eller mere til? Nej, en god håndfuld. God håndfuld. Ja. Det klarer vi. Må jeg se din hånd? Nå, okay. Ja, det afhænger jo af hænderne. Ja. Men persille er jo lækkert, uanset hvad. Absolut. Det er godt for øjnene, du. Nå, det mener du. Det er godt for øjnene, ja. Er vi lige glade, om der er stilke på her? Ja, stilke skal ikke være med. Nej, vel? Nej. Så rustik skal det ikke være. Så har vi... Salt og peber her. Vi har lidt rivjern, hvor vi skal smage vores puré til med. Og som sagt må det også godt være lidt rustikt, ikke planen? Ja, det skal nok. Jeg er jo køndig i hænder.
Men Jens Peter, faktisk så har du jo udgivet en kogebog. Vi snakkede lidt om det sidst. Ja. Og det er jo både kogebog og erindringer, ikke? Altså det er jo, der er mange gode historier i. Ja. Det er også af den grund, Flemming, fordi at mange sager skal du ikke snart udgive din egen bog og så videre, ikke? Og så siger man, ved du hvad, der bliver udgivet så mange kogebøger, er det overhovedet behov for den? Og så tænker jeg, så skal den være anderledes. Ja. Anderledes forstået på en måde, at den skal favne mere bredt, end når du ser en opskrift eller en kogebog med en masse opskrifter og en masse billeder i. Ja. Nogle gange kan jeg selv være lidt i tvivl. Er det fotografens bog, eller er det kokkens bog? Eller er det kokkens bog, ja. Og her er det en... Så er de jo så opstafferet og utrolig smukke. Og så er det mange, der siger, jeg kan ikke genkende min opskrift efter den der. Og så bliver man lige smule skuffet. Man bliver lige smule skuffet, fordi det var jo ikke egentlig det, som billedet viser. Ikke? På trods af, at jeg har fulgt opskriften 100%. Men jeg har den jo her. Ja. Og vi kan jo lige... Ja, vi kan desværre ikke slå op på haren. Nej, det kan vi ikke. Den er ikke der i, men nej, ja. Altså, der er også flotte billeder i her. Men... Så det er basisen til grundsovser, som er et kæmpe arbejde. Det var sådan set egentlig den, jeg havde med. Men det kan gøres med lidt vand og en terning. Ja, og du forklarer det jo rigtig godt her i, så det er jo ikke sådan noget, man tænker... Ej, hvis det er Jens Peter Koldbæks bog, det kan jeg ikke finde ud af at lave, fordi det er jo faktisk forklaret, så alle burde kunne lave det her. Netop. Ja. Og dem, der ligesom kommer inde på, og så siger, at vi kan ikke lave de opskrifter alligevel, de har så købt den for historien om at gøre. Ja. Den fortæller faktisk om min brode vej til de bonede gulve. Ja, præcis. Og det synes, den er mega spændende at sige, det havde vi ikke troet, det var så besværligt. Nej. Der er mange kringkrog, men igen... Flemming, hvis jeg kunne, så ville jeg have gjort det hele om igen. På samme måde? På samme måde. Ja, det er jo godt at høre. De kalder ham Sølvreven, hedder den, og den kan altså købes i alle boghandlere. Og det er jo ikke en reklame, jeg fortæller det bare, hvis nu man skulle være interesseret. Ja. Og så, det der med Sølvreven, hvordan det egentlig er kommet, men det opstod af nogle elever, jeg havde. Ja. Når de mødtes i København, og de snakkede sådan indbyrdes, og så pludselig, hvem snakker I om? Og så finder de ud af, nå, er der Sølvreven? Har du også været Sølvreven? Sølvreven, ikke? Og så det øgenavn havde jeg faktisk... Og hvorfor fik du det, Jens Peter? Hvorfor lige Sølvreven? Sandsynligvis fordi ved verdensmesterskaberne i Lyon, hvor jeg fik sølv. Ja. Og håret, måske skægget, jamen, jeg ved ikke. Og så pludselig så hæftede de sådan noget på, ikke? Ja. Så Sølvreven, det er Jens Peter Koldbæk, det, så ved vi det. Det er meget, meget, meget passende, og jeg synes så også, fordi jeg vil selv sige det der, han er sgu snu som en ræv. Ja, ikke? Ja lige præcis. Og hvis vi lige skal tilbage til maden her, så står det og simmer nu. Nu står det jo og simmer. Eller, det står her, og koger. Nu har vi jo, og der kan du se, det er jo ligesom de ekstraktivstoffer, skummet, det kommer op. Ja. Dem skal jeg lige sådan have fjernet lidt. Nej, den har du også taget. Jeg kan tage den her lille ske. Ikke? Det er klart, de kommer til overfladen. Dem tager jeg så væk for ikke at forstyrre pyrén bagefter. Ikke? Ja, faktisk, hvis man tager det skum væk, så koger det heller ikke over. Også det. Det synes jeg i hvert fald, jeg har oplevet. Jamen, det er så. Men du kan se den der passende mængde væske, der er i forhold til. Og sådan, nu, de skal i hvert fald være godt udkogt, før vi begynder at blende dem. Ikke? Ja. Så nu lader vi dem koge til de møger, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Netop. Mens vi venter på kaninen. Ja, der er 3,5 minutter tilbage, og når det er sket, så slukker jeg bare. Så slukker vi. Så jeg skal lige sige, at vi har givet den 10 minutter ekstra, og det var fordi, vi havde den lige ude halvå dage. Og det var altså ikke helt nok. Okay. Så, og nu har vi jo taget vores kartofler og vores persillerødder. Og du skal have det hele op i væske og alting? Nej. Nej. Det gør jeg ikke. Du har den der. Jeg tager den lige herfra. Og så skal vi have den op i blenderglasset. Hvis du lige tager blenderglasset herhen. Det var faktisk et godt tip. Jeg plejer at stå og jonglere med det op i luften. Ja, det... Vil du have det over til vaske? Ja, det vil jeg egentlig godt. Så. Sådan der.
Og igen skal jeg lige advare om, at hvis man skal lige være sikker på, at ens blender den kan tage varme ting. Så glaset ikke splinter. Så glaset ikke splinter. Mange de bruger den her tryllestav, ikke? Ja. Men den synes jeg ikke, jeg kan få til at fungere lige så godt som en blender, altså. Nej, og ved du hvad, den bliver sådan lidt, den bliver ikke sådan pæn, ensartet og glat. Det gør den ikke. Skal du bruge fløde til det her? Jeg har faktisk fløden der lige til opvarmning her. Nå, du har den til opvarmning her. Okay. Lige sådan til at varme lidt. Så, og så skal man lige passe på med, nu er det ikke så meget væske i her nu, men... Altså have låget på fra starten af, eller? Ja. Man skal lige have lov til at arbejde sådan set lidt. Ja, den skal lige have fat. Ja. Og selvfølgelig også, når den får lidt væske. Det er ikke første gang. Nej, det er ikke. At jeg har stået og kigget på det. Men ja, det hjælper så snart, der kommer væske i. Det gør det. Det ser ud som om hun slet ikke kører rundt. Ja, men jeg skal bare lige have en lille smule væske her. Så. Nu tager den lige hernede, skal dreje imod, ja. Sådan der. Se. Så skal vi selvfølgelig lige have lidt krydderier i. Ja, for der er der jo ingen... Nu slukker jeg bare lige for kaninen. Det gør du. Der er jo ingen hverken... Der er ingenting i. Nej. Peber. Men nu må salt godt komme i. Altså, det bliver nu, det ikke langt af. Nu smager du til, fordi nu binder den sådan set. Så. Så lidt muskat vil jeg også gerne have. Ja, med mit lille fikse rivejern. Det er. Jeg elsker muskat, så jeg er tilbøjelig mange gange sådan lige at overdøve, men... Ja, det smager fantastisk. Og så sådan noget stegt, når min mor lavede kålbyttel. Og så dagen efter fik vi det så stegt. Det var herligt. Det var simpelthen herligt. Muskat i. Der var muskat med muskatsovs. Så nu må du lige hjælpe mig lidt, Flemming. Ja, den driller lidt. Den der, så er du om at have det. Er det? Sådan. Sådan der? Yes. Så. Nu er den i hvert fald blendet godt. Nu kommer vi den tilbage i gryden, og så kan vi smage den til derefter. Ja, det var ikke den. Jo, ved du, vi kan lige så godt tage den her. Den er helt ren, jo. Godt. Jeg havde den her faktisk her blevet. Nå, du vil. Okay, godt. Nå, så gør vi det. Ja, den ser fint glad ud. Ja, det kan jeg godt love den for. Det er den også. Så. Sådan. Og se, så skal jeg nok lige have blenderen skyllet af, fordi nu skal vi jo bruge den til saucen bagefter. Yes. Eller ja tak. Ja tak. Så. Det er jo godt. Herr Koldbæk. Jamen tak. Se. Så er pyreen ved at være klar. Og der er altså lidt her. Skal det hele ud? Det hele skal ud, ja. Ja, gik den, så gik den. Det der, det kan du blive sat hjem på, Flemming. Ja, det. Så, nu. Nu er den lige så ren som Rolf. Det var dejligt. Ja, han viser jo så ikke at være ren, men han skidt nu med det. Mange gange det, som Jonna, hun, når hun er med ude, så
assisterer hun jo mig også. Ja. Så er du så lige så hård ved hende, som du ville være, hvis der var en kokkeelev? Hun ved efterhånden, hvad jeg... Hvor standarden er. Ja. Okay. Nå, nu er vi kommet til vores... Ja, for den skal vi kigge ned i, den der. Skal vi høre. Så. Ups. Du har slukket nu for... Ja. Godt. Se nu der. Godt. Det er jo virkelig fantastisk. Vi er nødt til at arbejde på at opfinde en måde, hvor man kan dufte ting i film, altså, fordi det er så nu godt nok lækkert. Ja, det er også dejlige stykker her. Nu er det mørt i hvert fald. Nu er det mørt, hvis jeg lige... Det her er sådan en... ja, men jeg tror faktisk, jeg ville hellere sådan en her, ja. Så... Det er simpelthen kødet, du fisker efter nu? Det er sådan set kødet, ja. Og så kan du se, nu er det jo selvfølgelig skrumpet en lille smule ind. Benene behøver jeg ikke. Det var kun for at give kraft. Men selve kødstykkerne, dem... Ja, det er det, vi går efter for over i det overførste fede. Ja. Ja. Og så kan man også sige, at om det... er sådan lidt timianstykker ved og sådan noget, jamen det er rigtigt den der rustikke mad, som vi får her lidt slag i. Og her har vi også et stykke lår. Ja, det er jo det, du skar over i. Det er ligesom i to, ikke, for ligesom at fordele det. Vi lige tænde for den der også, Flemming, den her, fordi den må gerne stå og koge, okay. Mens jeg nu ligesom koger en lille bitte smule ind. Ja, altså den her? Ja, den har jeg tændt. Ja, okay. Og så har jeg tændt under pyréen en lille smule. Bare på etteren? Ja. Bare på etteren, ja. Den skal bare holde sig varm. Ja. Altså hvis vi tager benene med her, så er det fordi man kan sådan sidde og gnaske. Og gnaske på dem, ja. Ved du hvad, jeg havde en oplevelse nede ved Bocuse, hvor jeg en af mine sidste dage var inviteret med til frokost. Og der havde han jo så bestilt, så kommer køkkenchefen til mig, og så siger han, du skal spise frokost med Bocuse i dag inde i privaten. Og det skulle køkkenchefen også. Og der han spiste altid sammen med familien privat i privaten. Så da jeg så kommer derinde, så sad jo Bocuses kone sidder der, og hans datter sidder der. Så kommer køkkenchefen, og så Bocuses mor var der også. Så så sidder vi jo faktisk og spiser der, og tjenerne de kommer ind fra restauranten. Og de havde en friseret rødfisk. Så blev den fileteret hen ved bordet. Og mens tjenerne gik rundt og serverede, og vi fik jo de allerbedste stykker. Og så satte man faktisk skroget satte man hen til Bocuse på fadet. Det var han helt vild med. Ja, og så jeg kan huske Raymond, hans kone, sidder og kigger sådan hen på mig, fordi der, med begge hænderne, der graver han ind i det her hoved af rødfisken, og suttede og slikkede af det her ben. Han ville mærke maden, og hun tænkte jo nok, jamen den der opførsel, det kunne han jo ikke, fordi, men herregud, ja, der var bare en arbejde dernede, ikke? Ja. Men han sad jo virkelig og spiste med svinen. Okay. Rent usagt, ikke? Så, Og han er jo, ja, han var jo vel egentlig den største kok, sådan lige. Han er jo nok den, der har sat Frankrig på
på landkort inden i det sidste århundrede i den grad. Han er måske også den mest fotograferede person, tror jeg. Fordi at, der er dog nok nogle mennesker, der har været i hans restaurant, uden at de ikke blev fotograferet med ham. Okay. Fordi uanset hvad, hver eneste dag under service, morgen og aften, der var han der altid. Der var han til stede. Se, nu har jeg jo den her herlighed, og jeg tror lige, du kan prøve at tage en skæblemming også. Det kunne jeg jo lige gøre. For hyggens skyld. Den har fået lidt mere bid. Ej, det smager altså fantastisk. Og se, nu skal den lige sådan blendes, så bliver den, sovsen bliver sådan en lille smule mere homogen. Ja, og det er fordi vi blender alt det der? Det er fordi vi blender, og så skal den lige have lidt koldt smør. Ja. Og så får den tomaten oveni, ikke? Det er, den er sådan set lige... Der er det, man lige skal kunne bedømme den konsistens, jeg har på sovsen nu, ikke? Ja. Og så skal vi jo regne med, at den der tomatpulp, havde det været de andre tomater, som har været med i, havde de været med til at jævne. Men nu kommer den i som hele stykker. Ja. Ikke? Og det gør vi simpelthen, fordi de... Det gør vi nemlig... De så lækre. Ja. Ikke? Og det kan vi sådan set allerede gøre nu, mens jeg holder den varme. Og så får de en lille smule... Ja. Så får de varme der indenfra. Ja. Ikke? Og så tager vi den her. Så. For ligesom at... Ja, lige så vi ikke skal... Dejligt med sådan nogle stykker, så ligesom fordel dem. Og du kan se, nu er du jo ikke til oliven, men havde du nu været det, og den, der kan lide oliven, skulle komme nogle oliven henover, så er du faktisk, som du sidder nede i Sydprovence, ikke? Det er det. Ja. Men vi kan jo lege, vi sidder i Sydprovence, og ja. De har glemt at købe oliven. Ja, altså det er enten nogen er til oliven, eller andre ikke. Så, jeg vil hellere have konen til oliven. Åh ja, hvis det var valget, så... Hvad siger du, Jonna? Hun siger ikke så meget. Hun siger ikke så meget. Men hun sidder derovre, hun hører alt. Se, og så kommer den sådan set ind her og står... Jeg varmer lidt med. Skal ovnen egentlig være tændt der? Nej, fordi det er jo lige den der rest, bruger ja. Resten af varmen, og så står kødet også ligesom og sætter sig, ikke? Så jeg synes alt sætter sig, selv kødet. Det der persille, Flemming, hvis du må godt lige komme herop i. Ja. Og så og så hakke basilikum. Ja, meget groft. Meget groft. Det, og er det så meget groft? Ja, men det skal kun lige sådan... Der må lidt. Du godt, fordi hvis du hakker basilikum for meget, så mørkner det. Ikke? Okay. Det bliver kedeligt i farven. Ja. Så det er kun lige ganske let. Det skal, skal de samme sted hen som persillen? Nej. Nej. Persillen den er til puréen nu, og den her har vi til selve ragouten. Godt. Det er rigtig sådan en ny hyggemad, for så står man med et glas vin i køkkenet, når man står og laver mad sammen med konen eller nogle gode venner. Ja, lige præcis. Okay. Så. Men vi er ikke gode venner, så vi får ingen vin. Ej, det er midt på dagen, skal jeg lige sige. Ej, det er midt på dagen, ja. Ikke? Og du skal også arbejde videre, ja, det skal vi andre også. Faktisk meget i vejen. Er det groft nok, det her? Lidt mere. Det kan godt være, jeg har sagt groft, men det er sådan
Godt. Er det okay? Så er det fint. Super. Ja, tak. Beautiful. Mm. Ja, tak. Jamen, det kan man jo lige så godt sige. Se. Og hvad så nu? Se, nu ja. Sigter jeg den sådan set her oppe i Flemming. Fordi... Så. Godt. Ja, for der er ingen grund til at blende det hele, jo vel? Altså. Det, nu vil jeg godt lige have den, så jeg kan bedømme konsistensen af tingene, når jeg nu kommer væsken i, ikke? Lige og så får den... Det kunne godt være, at den begynder at strænke for meget. Og det vil jeg ikke. Jeg vil ikke svine dit køkken til. Nej. Så får jeg travlt inden... Jamen, var det ikke engang... jeg synes, du har sagt noget om... Jo, altså min far, han er kommet til at tænde den med surdej i. Ja, ja, ja. Hvor han havde den oppe her. Så, men altså, det, man kan faktisk godt male loft med surdej, vil jeg sige. Men man kan også godt lade være. Se, nu har jeg sådan set pyréen, som skal med til at jævne. Ja. Ja, det behøver jeg jo ikke. Ja, den skal jævne det der. Ja, nu skal den jævne den her, ikke? Er en modig mand. Ja, men nu har jeg prøvet det så mange gange. Åh ja. Så. Ja, det er ikke første gang, du laver det der. Det. Den er faktisk rigtig godt. Så. Nu vil jeg have den her oppe i. Det er okay. Ja. Men husk lov, jeg har ikke låget på. Nej. Så hvad var der sket, hvis du havde låget på? Jamen, så var det sprunget op. Okay. Derfor så skal man have den op på klemmen, eller man ligger, eller man gør med låget sådan her. Sådan. Ah, ja. Og se, så skal jeg lige have cirka 35 gram koldt smør i. Og koldt smør, fordi... Ja. Hvorfor? Det gør den fuldmånen kan jeg ikke sige, men det gør den fyldig. Okay. Du ruller hele smagen af den der braseringslage, gør den mere blød og venlig, som velour-agtig, når nu den kommer. Og nu kan du se, når vi nu kommer, sigter den her flyving. Fordi jeg vil ikke bruge det i en finere sigte. Det vil jeg slet ikke gøre. Ja, men så mister man jo noget konsistens. Ja, fordi det gør nemlig slet ikke noget. Nu skal du bare se, hvor lidt det egentlig er tilbage. Prøv at se, ved at den får den der, så hvor lys den egentlig bliver. Men det gør ikke noget. Jeg synes ikke, at man skal begynde at komme madkulør i eller noget. Nej, det vil være synd i den der. Og der har du jo, så husk på, at de der gulerødder har været med til at jævne den. Men prøv at se, hvor... Men du sigter den stadig, altså det, man kunne ikke bare spise det der, eller? Jo, det kan du, men du skal se, når jeg har kørt den her igennem, der er næsten ikke noget tilbage. Det er næsten ikke noget tilbage, men det var, hvis det nu er nogle grene den timian, ja. Den var. Ikke? Fordi nu kører jeg den her i, så skal du bare se, hvad der egentlig er tilbage. Det er egentlig meget let. Men her får du jo både smagen fra gulerødderne og resten af de der tomater og skind og det der. Så det er kun, hvis der er nogle grene tilbage af timianen. Men du kan næsten se, hvor blød
og venlig den egentlig ser ud. Og endnu en gang må jeg bare sige, at det dufter simpelthen fabelagtigt godt. Det er helt vildt. Det var jo på et tidspunkt i Frankrig der i 80'erne, hvor det ligesom ændrede sig meget med, man kaldte det nye køkken og så videre. Der var det jo mange grøntsager, der jævnede, men faktisk sovsene med grøntsager. Okay. Og så man syntes, det var sundt, det var velsmagende, i stedet for, at de blev kastet ud bagefter, ikke? Men der kan du se, nu kommer du virkelig til noget... Ja, nu er det ved at være sejt, det der, ja, ikke også? Men, ja, men stadigvæk, ikke? Stadigvæk kommer der sovs ud af det, ja. Og du kunne egentlig godt lade være at se det her, fordi så har du det endnu mere rustikt, men... Nå, men nu forsvinder de ting... Ja, nu forsvinder de ting her, ikke? Ja. Så... og det er egentlig meget, meget velsmagende. Det er meget lidt spild der tilbage, hvis man kan sige det. Der kan du sige, nu vil jeg ikke tage det sidste med. Men du har en skøn sovs ud af det her tilbage der, så jeg kan se. Så kan du bare lige se her nu. Skal den så varmes op nu? Ja, nu kun lige, jeg vil lige have den op til... Men nu kan du også prøve at smage flæring. Ja. Du fornemmer jo. Oh. Ja, hold da op. Og se, hvor meget den smager tomat alligevel. Men nu er gulerødderne med til at jævne og så videre. Nej. Så. Nu kunne det her er nødt til at lave derhjemme, det siger jeg bare. Ja. Det er et must. Se, hvad det egentlig er tilbage nu. Det er, at jeg skal have en skål til pyréen. Ja. Ikke? Og så... altså til at stå ved siden af, ikke? Ja, hvad vi nu serverer den med. Og så sætter vi den sådan set derover. Og så er man ligesom klar til at gå til bordet, ikke? Ja, det er sådan, det er meget fornemt. Det må jeg nok sige. Det er jo, vi kører jo mågestel-stil her. Der kan ikke være 4 liter i, men... Nej, nu tager vi sådan set bare lige... godt, så skal vi sige her. Så har du faktisk den her kaninen. Og så en fin øser. Så var jeg ved at gå væk i film igen. En øser. Nå ja. Ja, den der er jo godt nok. Den er ikke fin, men den er en øser. Jo. Nå, okay. Virkelig, virkelig, virkelig en velsmagende ragu. Og så ville det være synd at virkelig komme kulør i. Kulør, det er jo brændt sukker. Så får du noget bitterhed ud af det. Ja, det er netop kun farven, ikke? Altså. Det er kun farven, ikke? Ja. Og se, hvor braseringslagen, den sådan set, sovsen, det er... Hvad er en kød, fisk eller fjerkræ uden nogle gode sovser, ikke? Lige præcis. Ja. Se, lige... Og se, hvor den skinner også på grund af smøret, den fyldighed, den nu har fået. Og så skal vi så til lige have lidt øssel hånd, ikke? Lidt basilikum på. Og det er smukt hakket, det basilikum der. Og Flemming, jeg vil sige, hvis du laver sådan noget i Masterchef, når hvis du nu kommer med der, ja. Så... Så mener du, den er hjemme. Så. Og så har vi lige vores puré. Og basilikum bringer altså også en duft til det her. Det er netop, og så tager du ligesom tilbage i Provence, ikke? Ja. Og der
Ja. Det er godt for øjnene, så den får også lidt persille, ikke? Er den, så er den næsten grovhakket, ja, persille? Jo, men det må godt føle, at du har den. Ja, man må godt kunne. Der har du så den... Der har vi retten. Ja. Kanin sauté frikassé. Du skal beslutte dig. Provençal, ikke? Vil ja. Jeg sige, uden oliven. Uden oliven, ikke? Ja. Ja, lad os være i det. Godt. Det var det. Det var det. Simpelthen. Og så nu var det, vi kunne bruge meget andet. Vi skulle have brugt ris og så videre. Men nu tog vi så selvfølgelig kartofler og persille rod. Og så koger dem sammen, og det smager rigtig godt. Og så et godt stykke landbrød til. Så kører den. Så kører den. Jens Peter Koldbæk, Sølvreven. Tak, fordi du ville komme og hjælpe mig med, eller faktisk er det jo dig, der har lavet det hele. Jeg har hakket det der. Men jeg er rigtig glad for, at du vil komme og bistå mig med det her, fordi jeg ville ikke ane, hvordan jeg skulle gribe det an. Det ved jeg nu, og det skal du have mange tak for. Jamen. Og hvis du også vil have nogle af Jens Peters rigtig gode tips og tricks, så er det altså hans bog, du skal have fat i. Vi tager den lige igen her. De kalder ham Sølvreven. Og det er jo dig. Ja, nu lyser det falder meget ind i det hår der tilbage, men man ser jo et smukt ansigt. Ja, det er helt vildt. Det kræver meget plads. Ja. Det, jamen, jo, det er også virkelig smukt ansigt, Jens Peter. Det er det. Og jeg kan godt lide, at du siger, at det kræver plads, fordi jeg bruger også en del plads på mit ansigt, nemlig. Så det skal jeg til. Tusind tak, fordi du kom og lave det her. Velbekomme. Til jer, opskriften står hernede. Jeg skal prøve at opsummere det så godt som muligt, men ellers så er det godt, I har set med helt hertil, for så har I jo fået alle de gode tips og tricks. Der er vist kun tilbage at sige, husk at abonnere på min side. Find mig inde på Facebook, Flemmings Lækkerier hedder det derinde. Og ellers så gå i gang med det her. Til mig og Jens Peter og Jonna vil jeg sige velbekomme. Og til dig derude, god arbejdslyst. Velbekomme.